Hej alle sammen, og velkommen til denne anden advent-video på RNC, som desværre falder på en mandag, fordi ja, vi er lidt dårne. Hvad fanden laver du, far? Har du prøvet at bage før, far? Jeg håber da, det bliver til et eller andet. Jeg har nemlig brugt alle mine madpenge på det her pis. Men i dag, der skal vi... Hvad laver du nu, far? I dag, der har vi tænkt os at lave julekager. Noget så simpelt kan faktisk være rigtig svært for sådan nogle to som os. Først så skal melen og bagepulveren i en skål. Nej, du skal ikke bage. Kan du please putte noget bagepulver og noget... Hvad var det, vi skulle have i nu? Kan du please putte noget mel og noget bagepulver i en skål? Så gør jeg det. Ved du, hvad mel og bagepulver er? Og så står du bare og spiser. Har du så ikke tænkt dig at prøve noget af det her, jeg vil lave for dig? Det er 225 gram hvedemel, vi skal have i. Men vi har jo ikke nogen deciliter mål. Fuck. Du ikke mor med den der. Nej, det kan du sgu da ikke. Jeg prøver at gætte mig nogenlunde frem til, hvad 225 gram hvedemel er. Nej! Hvad var det så, vi skulle? Ej, jeg er fast. Velkommen til Christians køkken, siger hun. Okay, og det vil gerne være bag, Christian. Det bliver jeg sgu aldrig. Ej, det ser hyggeligt. Ja, men om det kommer til at smage godt, det ved jeg sgu ikke noget om. Så skal vi have 75 gram smør. Vil du gerne prøve det? Okay, jeg spiser på chokolade. Ja, wow, det er alt for meget. Nej. Så skal vi have 100 gram sukker i. Skal der gå 100 gram? Nej, vi skal kun have 100 gram i. Så skal der 50 gram hakket mandler i. Men hallo, de er jo allerede smadret. Jeg håber ikke, min roommate kan høre mig. Hvor meget skal jeg have? 50 milligram, som jeg har sagt. Okay, 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9. 50 milligram. Ved du hvad, nu stopper du simpelthen. 50 milligram er nok cirka det her. Okay. Det er julemand. Det er julemand. Christian, vil jeg godt, hvad du laver? Jeg har ingen anelse, far. Jeg skal fandme ikke spise den. Det ligner lort. Citron. Så skal der to tiske friskpresset citron deri. Wow. Du vil gerne tage det roligt. Hvor skal den hen? Ja, selvfølgelig skal den derned. Nej! Jeg kan ikke finde ud af det her. Jesus Christ! Det kommer jo ikke nogen vejne. Jo, det her da. Hvad er det med noget pænt? Jeg sætter mig lige ned til dig her, nissefar. Jeg hedder dig! Please, hjælp mig. Hold kæft, det sidder fast. Har du købt den der i byggemarkedet? Nu skal vi have på bord. Hvordan gør vi det her flat? Yeah! Åh, nej! Bare, kan du lige filme? Sorry, okay, lige meget. Kan du ikke have noget mel? Det er en fjolt. Jeg kan ikke fatte, jeg har betalt så mange penge for at bare lave 4 stykker. 4 stykker? Og vi er 20. Jeg får dem der 2, og du får den der. Åh, tak. Men du har ikke tænkt dig at smide en tallerken ind i ovnen og varme dem op? Det bliver mere end brugt 4. Okay, du får det her. Glædelig jul! Det bliver en slåsserkamp. Nej, det er jul. Jeg er ikke så glad. Nej, der er nok til hele verden. Det er rigtig julestemning, hva'? Ja, på medicin. Hvor siger du, mange vi fik? 4 juletræer, 2 store hjerte! Hvis nu prøver du at ødelægge ovnen, for fanden? Hold din kæft! Så skal vi til at lave glasur, far. Hvad? Vi skal til at lave glasur. Christian, du ser godt ud i køkkenet. Ah, tak. Christian har en lille en, en lille en, en lille... Åh, sgu. Det her, der er ikke glasur. Det ligner snart noget lort, det her. Kan du ikke lige hjælpe mig, far? Far, kan du huske, hvornår vi puttede det her ind i ovnen? Oh, shit! Altså, for en gang skyld, der synes jeg det faktisk, det ser nogenlunde okay ud, far. Vi skal nok have en god jul. Ja. Du kan sgu da ikke bruge dine fingre, far. Shit, jeg er lige ved at pille min næse. Nå, far, hvordan går det? Jo, altså, det ser da okay ud, tænker jeg. Ja, alle sammen, det var alt for denne gang med anden advent her på RNC. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Jeg håber også, vi kommer til at nyde det her. Hvis I godt kunne lide videoen, så husk endelig at tjekke beskrivelsen ud. Og husk at kigge klokken ved siden af subscribe-klappen for... knappen for flere opdateringer fra os. Har du noget, du gerne vil sige, for inden vi går? Du kan ikke snakke dansk, vil du gerne prøve en, Jacob? Min roommate Jacob, som I sikkert måske har set før i nogle andre mine andre videoer. Måske vender han tilbage i nogle fremtid, hvis han ikke dør efter det her. Det var smileys. Ja, er det ikke flotte? Ja. Du virker ikke helt overbevist. Hvad, bliver jeg nogensinde bager? Mhm. Ja, det er du ikke helt, Jeg tror, det skulle være. Hej alle sammen, og velkommen til... Jeg tænker, hvordan skal jeg passe mit arbejde i morgen?